Jeg vil rigtig gerne være med i jeres musikvideo. Altså, jeg synes, du skal vælge mig, fordi jeg er sjov. Jeg vil vildt gerne være med. Jeg vil vildt gerne være med i din musikvideo. Og det vil jeg rigtig gerne. Sådan, Morten. Kom vi på. Jeg er klar. Okay, grunden til, at jeg vil sygt gerne være med i din video, så er det bare fordi, tusind gange bedre til synget. Autotune, no autotune. Pose ikke autotune. I'm not autotune, man. Hvem er ham der? Lukas. Lukas? Han er en mønsterbryder. Skal vi ikke tage ham? Han skal med. Jeg går lige ind og bestiller ham på eBay. Morten Mønster, hip som hap. Hey, jeg ser op til dig. Du er mega sej. Du ser ikke ned på mig. Du går din egen vej. I byen er du kendt. Du sætter din helt egen trend. Der er nogen, der siger, du er, men det er bare synd for dem. Du lægger billeder på Insta i bare overkrop, selvom du er en splice. Du er ligeglad, om du får likes. Det er ikke det, det handler om, ikke for dig. Haters gonna hate, tralalalalalalaj. Oh yeah, yeah, yeah. Når vi går til højre, går du til venstre. Oh yeah, yeah, yeah. Og du ved det godt. Oh yeah, yeah, yeah. Tror på dig selv, det er dig, der bestemmer. Folk siger, du skal være som dem. Du vil ikke lade andre bestemme. Så vil du hellere spise end mad med Nutella og tis. Folk tror, de skal være ens, men det er ikke dit problem. Der er nogen, der siger, du er dem, men det er bare synd for dem. Din far, din mor og sikkert også din naboer tror, de skal bestemme, hvad du skal være, når du bliver stor. Men du går oprør, går din helt egen vej og finder en sti, der ikke er blevet betrådt før. Oh yeah, yeah, yeah. Når vi går til højre, går du til venstre. Oh yeah, yeah, yeah. Og du ved det godt. Oh yeah, yeah, yeah. Tror på dig selv, det er dig, der bestemmer. Oh yeah, yeah, yeah.